Jeg vil gerne byde jer alle sammen hjertelig velkommen til Kulturvandring nummer 2 i serien af 3. Vi går herfra og ud til Gammel Coop med nogle forskellige stop, som I nok har set i brochuren. God tur, og giv ordet til Guri, som skal fortælle noget om skolen. Kan I forestille jer, i 1720, der var der ingenting i Coop andet end en landevej, der var lavet af grus selvfølgelig, og det var Fyns længste landevej. Den gik helt ud fra Nyborg, og så kørte den igennem det hele, så den var en vigtig landevej. Hvad med krogen? Der var ingen krog. Hvad med stationen? Jamen, der var ingen station. Og I ved nu, at I er på en tur ud af Rugårds landevej, og den er jo opkaldt efter en gård, der lå lidt længere ud, der hed Rugård. Og det man så, når man var på vej herud, det var bare marker og marker og marker. Der var nogle store bondegårde og nogle husmandssteder, og befolkningstallet var ca. 340. Ja, så mange boede der. Men så var der også noget meget vigtigt, en kirke. Kirken betød utrolig meget for folk dengang. Og så var der en konge, der hed Frederik den 4. Han besluttede sig til, som gave til sig selv, til hans 50-års fødselsdag, der ville han få i gang sat byggeriet af 240 skoler. Han ville gerne hjælpe de fattige, så de selv kunne læse i deres katekismus. I ved godt, sådan en slags lærebog med moralske og kristelige forskrifter, som man helst skulle kunne udenad. Det var faktisk kun det at læse og kunne læse katekismus, der skulle undervises i. Og så havde han besluttet sig til, at de her 240 skoler, de skulle ligge rundt om i landet, og de skulle bygges over nøjagtigt samme læst. Og kaldes rytterskoler. Rytterdistrikterne, de stillede heste og materiale til rådighed, når kongen bad om det. Så der blev igangsat noget rytterskolebygning i omkring 1720 til 1725. En af dem skulle så ligge her i Coop. Og den blev faktisk dyr. Den kom til at koste 600 kroner. Det var også kvalitetsbyggeri, dobbeltmuret, alle vinduesrammer af egetræ osv. osv. Er der jo endnu. Sammen med den anden skole, som I også skal høre om, når vi når ned til Gammel Coop, der hed Pogeskolen eller Forskolen. Det gik fint i rigtig mange år, og nu kunne jeg godt tænke mig at høre jer. Hvor mange år tror I, der gik fra den første skole blev bygget ned i Gammel Coop, og til den første del af Coop skole her blev indviet? 260 år. Du er ikke helt galt på det. Der gik 230 år. Og det er da ufatteligt, at den skole der om i Gammel Coop kunne klare presset i alle de mange år. Og at bygningerne overhovedet kunne holde. Det var da imponerende. Hvordan det hele var indrettet, det kan vi snakke om, når vi kommer derned. Men skolen kunne ikke så godt klare, at der kom flere elever. Der var 93 i et lokale. En lærer. Og så fik man at vide, at hvis der kom 100 elever, så skulle der ansættes en lærer mere. Så kunne man lige så godt tage tyren med hornen og sige, at vi bliver nødt til at bygge en skole. Og nu var der i mellemtiden sket det, at der var kommet en kro, og en station, og en brugs. Og Rønnebergvangen, den var blevet til. Der var huse nede af Rønnebergvangen, og der var også huse nede af Præstevej. Så når I nu går ned ad Præstevej om lidt, så er nogle af husene bygget ret sent. Måske kan vi se det. De er lidt gamle. Men det tog lang tid at komme i gang med det byggeri, for der kom jo en anden verdenskrig. Så først i 1955, så var den første del af Coop skole her bygget færdig. Og man kom ind, man kan jo sagtens køre ind ude fra Rugårdsvej. Der var jo ikke spærret af, ligesom det er nu. Den var stor, den skole. Og folk herude i Coop tænkte, den er alt for stor. Den ligger lige deroppe og rød. Og i den ene ende var der husgerning.
og i den anden ende var der sløjd. Og så var der 3 klasselokaler i midten. Og så var der en gymnastiksal. Så det var en stor forbedring. Nu behøvede man ikke de der foreninger, der var herude, der godt kunne lide at gå til gymnastik. De havde gjort gymnastik over på kroen. Men nu kunne de flytte deres gymnastikundervisning herhen i gymnastiksalen. Der var plads til alle eleverne fra Rytterskolen, plus den der pogeskole, som også var dukket op, som jeg skal fortælle jer om senere. Cirka 100 elever flyttede med. Så det var helt vildt. Så sker der det, at de ret hurtigt finder ud af, at den skole er vist for lille. Den er faktisk alt for lille. Fordi folk flytter jo herud. Der bliver bygget flere og flere huse. Og allerede i 1967, der har de altså allerede bygget den første tilbygning. Hvis I har prøvet at kigge på skolen, så er der sådan noget, der hedder den korte gang. Altså det, der hedder kontorgangen. Det er sådan en, jeg kan vel kalde det en lille gang. Og så er der den lange gang, som består af en masse klasselokaler og nogle faglokaler. Den blev bygget og var klar til indflytning 1967. Samtidig, der fandt man ud af, at det var heller ikke nok. Så allerede der byggede man en pavillon heromme bagved. Den skulle bare lige klare det et par år, så skulle den rives ned. Men I kan altså stadigvæk se den. Og den bliver stadigvæk brugt. Nå, men der bliver flyttet ind i den. Og så finder man ud af, at skolen er for lille. Ja, der flytter flere og flere til Coop. Og der er et kæmpe pres på skolen. Den fordobler næsten sit elevtal på de få år der fra slutningen af 60'erne. Og så frem til, jeg kommer her i 74, der var der 1000 elever. Så I kan godt se, de 100, det startede med, de blev til 1000. Og vi var 80 lærere, og vi blev ikke ansat en efter en, vi blev ansat i bundter. Jeg tror, Henrik kom nogenlunde sammen med mig, ham der står der. Hvad årstal var det, du kom? 75. Og det gjorde du også? 76. Nå. Og 74. Så vi var ikke samme bund, men der var mange i samme bund. Nå, nu fandt man ud af, at skolen var for lille, og så måtte der bygges ud. Så begyndte man byggeriet af det, der kaldtes Centralrum 2 der. Et stort rum med en masse klasselokaler og faglokaler rundt om. Og Centralrum 1, der ligger længere over bagved, som også var en masse klasselokaler. Og så fandt man ud af, at skolen var for lille. Fordi de her børn, de skulle jo også passes om eftermiddagen. Der blev hvad det hedder, når man går i fritidsordning. Ja. Fritidsordningen krævede også plads. Og der blev nødt til at blive bygget til derovre bag ved den bygning der. Og det skulle være der, de gik om eftermiddagen. Og det gjorde de jo også, men der var så meget pres på, at os, der havde klasser derovre i Centralrum 1, vi skulle rydde fint op i vores klasselokaler, inden vi gik fra skolen. Fordi så kom fritidsfolkene, og de rendte rundt og legede de der børn. Så det, man stillede frem, det kunne man ikke regne med, var der på samme sted, når man kom tilbage næste dag. Men skolen var for lille, fordi nu havde man fundet på, at man ville integrere børn med psykiske og fysiske handicaps på den måde, at de skulle ikke ligefrem gå i klassen, men de havde godt af at være på en almindelig skole og se almindelige elever. Så blev der bygget en heldagsafdeling, som skulle rumme børnene fra op til 4. klasse. Og det var så meningen, at de skulle have samvær med de klasser, der var på skolen. Det kneb lidt med at finde på noget. Det var også meningen, at man skulle holde frikvarter sammen. Men det gik heller ikke så godt, fordi de kom jo op og skændes. De her børn over fra heldagsafdelingen med de børn, der gik i almindelig klasse. Så det holdt man op med, og så begyndte de at holde frikvarter på et andet tidspunkt. Men de børn, de voksede jo også, og så blev skolen for lille. Man blev nødt til at bygge en knop mere,
lige bagved derovre, helt over i hjørnet derovre. Og det var til de elever, der var større end 4. klasse. Altså, jeg har prøvet at tælle op, men det er i hvert fald 6 gange, der er blevet bygget til. Og hvis vi siger, at den første, det er 1955, og den sidste var 2009, så er det på cirka 50 år. Plus er der sket mange andre forandringer. Skolebiblioteket blev jo også bygget rigtig flot lige midt i. I kan se taget herhen. Og det var en rigtig god idé, men nu er skolebiblioteket jo nedlagt. Biblioteket over i Centralrum 1 er også nedlagt. Man har ikke bibliotek på skolen mere. Hvis de skal på biblioteket, må de gå derind. Skolen, hvordan er den så nu? Ja, den består af ca. 550 elever. Og ca. 40-50 lærere. Og så kommer heldagsafdelingen med. Det er ca. 100 plus deres lærere. Og jeg ved ikke rigtig, hvor mange der er. Og hvis man så siger, så må skolen da være alt for stor nu. Nej, det er den da ikke. For der er mange andre funktioner, den skal klare nu. Når jeg sådan har tænkt det hele igennem, så tænker jeg, at det er egentlig utroligt, at den skole, vi skal hen og se om lidt, den har klaret den i 230 år. Den her skole har klaret den i 50 år og blevet tilbygget og ombygget så mange gange. Elevtallet her er gået fra 100 op til 1000 og nu 550. Og der er ikke for meget plads alligevel. Jamen, det er jo kolossalt stor forandring, der er sket. Og det forandrer sig hele tiden. Og det bliver det ved med. Udover alt det her byggeri af skolen, så er det her jo også blevet bygget. Og det har jo aflastet skolen noget med hensyn til gymnastiktimerne. Når vi er herovre, så kan vi altid se, at der er nogen, der over gymnastik. Og den gamle hal, den mener jeg er fra 1970. Den har jeg jo også taget imod en masse gymnastikhold. Og den der har lige fejret 10 års jubilæum. Den derinde. Så vi har 2 store haller, der også har hjulpet skolen. Er der nogen, der har noget, de vil tilføje? Ja. Du sagde, at der var 100 elever i Korup skole. Det var som om, at de 100 elever var samlet et sted, ikke også? Jo. Det var de ikke. Nej, for halvdelen gik jo i forskolen, og halvdelen gik i rytterskolen. Og for det første gik vi jo kun i skole hver anden dag. Har du gået der? Ja, det har vi da. Vi er der fra første klasse. I ser simpelthen ikke så gamle ud. Nej, men det er vi. Prøv lige at komme op og fortælle lidt om det, fordi jeg har... det kan vi da gøre. Ja, kan I ikke lige gøre det? Vi kom i skole samme dag. Vi flyttede herud i 5. klasse. Ja, det gør vi. Fra hovedskolen. Ja. Vi gik, altså forskolen, der kom vi i skole, og der gik vi, første klasse gik vi mandag og onsdag og fredag måske. Og så første klasse gik vi helt alene. Det var vi alene. Så kom vi i 2. A. Der gik vi sammen med og der gik vi sammen med 2. B. Ja. Og det var jo også i forskolen. Det var kun 4 klasser skole på det tidspunkt. Men da vi så skulle i 3. A, så kom vi ned i rytterskolen. Og der nåede vi kun at gå 3. A og 3. B, så kom vi herop i Korup. Så rykker vi herop. Ja. Så vi var med, da den var ny. Ja. Da den her skole var ny? Ja, vi flyttede herop og fik sodavand og is, og vi cyklede herop. Og, Det må have været noget af en forandring at pludselig at gå herop. Det ved jeg egentlig ikke, om det var det vel. Vi havde 3 lærere, da vi kom herop. Ja. 3 lærere havde vi, frøken Rasmussen og lærer Møller, og så fik vi en, der hed Eriksen. Ja. Jeg ved, at Lisbeth som... Ja, vi gik i klasse med Lisbeth. Gjorde I det? Ja, vi gjorde Hun har fortalt, at hun kunne se overfor den kaldte de det... Hvad kaldte I skolen? Proskolen eller forskolen? Forskolen. Vi gik i forskolen, ikke? Vi gik i forskolen. Og så gik vi i rytterskolen. Og så, vi kaldte den store skole. Ja, det gjorde vi sikkert. Ja. Men vi gik kun i skole hver anden dag, indtil vi var 12 år. Nej, det var forskellige sommer og vinter. Nej, vi gik der hver dag. Om sommeren gik vi hver dag, om vinteren gik vi kun hver anden dag. Nej, vi gik der ikke hver dag. Vi gik altid hver anden dag. Så gik vi i skole om lørdagen også. Ja, det var vi nemlig. Ja, det er der vist mange af os, der har prøvet. Hvor mange her har prøvet at gå i skole om lørdagen? Ja, det er godt, det er afskaffet. Så bevæger vi os ud mod Gammelkåb. Ja.